velkommen til aftens litteraturarrangement, som er Verdenskulturcentrets arrangement i forbindelse med litteraturfesten, festivalen København Læser. Jeg arbejder her på Kulturcentret som projektmedarbejder, og jeg har stået for at samle de forskellige forfattere, som I vil lytte til i aften. Og jeg har glædet mig rigtig meget til dels at møde dem og være en del af publikum i aften og lytte til dem. Men jeg synes, det er rigtig dejligt, at vi har kunnet samle en stor flok, som er interesseret i litteratur, både jer publikum og forfatter, spirerne og de af jer, som allerede har opnået at få udgivet noget af det, I har skrevet, og så også til de mere anerkendte forfattere, hvor Niels Hau er en del af, eller som Niels Hau er en del af. Så, og ham er jeg særdeles glad for os, har ville komme i dag. Han har udgivet digte siden 1981, og har siden da udgivet en lang række både digtsamlinger, novellesamlinger og CD'er og lydbøger. Og i aften der vil vi vil starte med at få lov til at høre noget af hans forfatterskab, og efterfølgende så vil han give ordet videre til de 9 forfattere, som ellers vil komme herop på scenen og optræde. You can spend your entire life in the company of words, not ever finding the right one. Just like a poor fish wrapped up in Hungarian newspapers. For one thing, it is dead. For another, it doesn't understand Hungarian. Her i søndags var vi over på Assistens Kirkegård for at sætte lys på H.C. Andersens grav. Som vi alle sammen ved, så var det Alle Helgens søndag. Og der var mange folk på Assistens Kirkegård. Vi traf en iransk familie der. H.C. Andersens grav, som de fleste af jer nok kender, er altid et hyggeligt sted at gå hen. Der møder man folk fra hele verden. H.C. Andersen var en stor rejsende i dansk litteratur. Han krydsede rundt i Europa og nåede helt til Istanbul, hvilket var jo noget af en præstation dengang. Når man tænker på, at de rejste med postvogn og damptog og dampskib og sådan noget. Om sine rejser, han skrev den vidunderlige bog En digters bazar. Nu om dagen så er vi jo alle sammen blevet til en slags nomader, der flakker rundt på kloden. Her på Nørrebro taler man efter sigende mere end 97 forskellige sprog. Jeg bor selv på Nørrebro, og ja, I kender godt den der fornemmelse på cykelstierne, at vi er mange forskellige folk her. Så vi tager hensyn, og vi er høflige, for vi ved ikke 100%, hvordan de andre tænker i trafikken. Det giver en særlig høflig, international Nørrebro-stemning. Alt det der snak om, at vi har ghettoer i Mjølnerparken eller andre steder, det er sådan set dybt forkert, fordi en ghetto, det er jo et sted, hvor der bor kun kinesere, kun araber eller sådan noget. Men den slags ghettoer har vi jo ikke. I Mjølnerparken bor der sandsynligvis 90 forskellige nationaliteter mixet op i hinanden. Det er ikke en ghetto. Det er en international konglomerat. Så, og det er hele Nørrebro, mere eller mindre. Det giver den særlige stemning, som vi elsker her på Nørrebro. Jeg vil læse 2 digte for jer her, og så vil vi gå videre med nogle af de andre forfattere, og så læser jeg måske lidt igen senere. Jeg vil starte med et digt, der foregår i bussen nummer 40, som hedder Kvinderne i København. Nu har jeg igen forelsket mig 5 gange i 5 forskellige kvinder, på en tur med bus nummer 40 fra Njalsgade til Østerbro. Hvordan får man styr på sin tilværelse under de forhold? En af dem var i pels, en anden i røde gummistøvler. Den ene læste Ekstrabladet, den anden Heidegger.
og gaderne drev af regn. Ved Amager Boulevard steg en drivvåd prinsesse ind, euforisk og hissig. Hende faldt jeg pladask for, men hun sprang ud ved polititorvet og blev afløst af to dronninger med flammende tørklæder, som talte skingrene sammen på pakistansk hele vejen til kommunehospitalet, mens bussen kogte af poesi. De var søster og lige smukke. Derfor tabte jeg mit hjerte til dem begge to og planlagde at prompte en ny tilværelse i en landsby nær Rawalpindi, hvor børnene vokser op i en duft af hibiskus, mens deres desperate mødre synger hjerteskærende i skumringen over de endeløse pakistanske stepper. Men de så mig ikke. Og hende i pels græd bag sin handske, da hun steg ud i Farimagsgade. Pigen, der læste Heidegger, lukkede pludselig sin bog og så direkte på mig med et hånligt smil, som om hun med et fik øje på her hvem som helst i egen lusede person. Og således brast mit hjerte for femte gang, da hun rejste sig og stod af sammen med alle de andre. Så brutal er tilværelsen. Jeg fortsatte to stoppesteder, før jeg gav op. Og sådan ender det altid. Man står alene ved kantstenen og suger på en cigaret, højstemt og lettere ulykkelig. At fange fire ben i mørke. Under myrderierne gik vi intet af en natur langs søerne. Du snakkede om Beethoven. Jeg studerede en krage, der hakkede i en hundelort. Enhver er fanget i sit eget, omgivet af en hård skal af uvidenhed, som beskytter vores fordomme. Holisterne tror, at en sommerfugl i Himalaya med et vingeslag kan påvirke klimaet i Antarktis. Måske er det sandt, men der hvor kampvognene ruller ind, og kød og blod af menneskelige væsener drypper fra træerne, er det ingen trøst. At søge sandheden er som at fange fire ben i mørke. Druerne er fra Sydafrika, risen fra Pakistan, dadlerne er dyrket i Iran. Vi støtter ideen om åbne grænser for frugt og grønt, men hvordan vi end vender og drejer os, vender røven bagud. De døde begraves dybt inde i avisen, så vi uanfægtede kan sætte os på en bænk i udkanten af paradis og drømme om sommerfugle. Så vil jeg straks give ordet videre til Akhlam Kassem, som er en ærkekøbenhavner, typical, en typisk københavner faktisk, med tørklæder og det hele. Hun har nogle rødder i Libanon, men hun er dansker, københavner, og først begyndte at praktisere tørklæder for, er det 3 år siden? Ja, okay, du er velkommen. Hun har skrevet 2 bøger, en af dem hedder Porcelænssamlerne. Velkommen, Aslam. Altså, jeg er 23 år gammel, læser international socialrådgiver i Frederiksberg, og jeg har skrevet, siden jeg kunne skrive. Men jeg har udgivet noget, da jeg var 16 år. Et lille essay, det kom med i en bog, og så udgav jeg min egen digt- og novellesamling for 2,5-3 år siden. Og jeg skriver også lidt, men jeg har ikke så meget tid for tiden til at skrive, desværre. Men jeg fandt ikke noget af det nye, jeg kunne læse i aften, som ville passe til i aften. Så jeg har valgt at læse lidt af en gammel novelle, som faktisk har titlen Porcelænssamleren. Den novelle handler om en gammel mand, som er rigtig gammel, og som bor i en hytte for sig selv. Og han samler på alt muligt porcelænglas med forskellige mønster, forskellige fortællinger. Og han stiller dem her op i en meget fin, placerer den fint i hans lille bogreol derhjemme. Man sådan tænker over alle de forskellige mønster, og hvem skal stå, hvor er de her glas. Og så går han der og stiller dem op og tænker lidt over tilværelsen. Så jeg vil læse sådan lidt et kort uddrag fra den.
Og I må stoppe mig lidt, 5 minutter er gået, jeg skynder mig. Han misser Adam med øjnene op mod dagens lys, og anden ser svagt, at gardinerne drager med vinden og leger med de slidte børsblade i reolen. Han må fortsætte sit arbejde. Vandkrukkens indhold glider som en stråle energi rundt i kroppen. Han er parat, hvor han slap i går i fortiden, som man lægger mursten på, mælet tomt eller rødt af menneskets blod. Er han halvfærdig? Han må sande, at han er nået langt. Nogle glas kom således til at overskygge andre. Smukke glas med enkelte revner, hist og her, stod lidt i skjul, mens de stærkeste glas kom til at stå i de forreste rækker. Andre igen havde endnu ikke mærket indhugget ar af den hårde tilværelse fra livet, men det lykkedes altså at placere de fleste glas på plads. Finit? Næsten. Hans gamle hånd tager endnu et glas op, men et pludselig jag af længsel strømmer som nyskåret pulsårets blod modsat ud i hans krop. Huset føles så uvirkelig forladt. Så henfarent. Han ser en dør åbnes, hører stemmer, ser en lille pige, ser en hvid kjole med rød silkebund flagre forbi. Duften af nylavet genkendelig mad. Halvvoksne børns råben som en evig hovedpine, der turnerer rundt. Hvor er alt dette henne? Han hører trækulvet knæse under sine fødder. Hvor er fortidens menneske henne? Fløjet med vinden, stykke for stykke. Tilbage står han på salansamleren. Nåede han det, han ville? Sandheden rammer ham, klasker ham ubarmhjertigt, tånende hårdt. Halvvaklende med hånden på halsen skynder han sig mod døren. Han må have noget luft. Døren slynges kraftigt op, den gamle ser udenfor, og han går. Som på en let brise af sugende, tyngende uendelighed i et eventyr i kernen af det indre liv. Den største fare, udfordring og liv, mennesket. Solnedgangen en dag er gået, måske på vej ny. Han ser i tankerne glæden, de små øjeblikke, der er fri. Disse tanker vandrer i en jungle edderkoppespænd. Husk, at de kan briste. Indtryk af en tilværelse, som ikke er der. Hvem ved, hvornår dette er forbi? Han fornemmer de døde sang om liv. Den sagte vinds oprør mod sig selv. Det var jo livet i går og i morgen. Alle kan, ingen kan, alt kan lade sig gøre. Hvor meget blev gjort? Hans hjerte er knudet, synes at briste, brændes op og flammes. Den gamle ser op og vender tilbage til det belastende liv. Henter restløst endnu et glas for at fortsætte og for at leve. Denne skøre mand, en mand, der evigt tvivler, har det ondt. Jeg ved ikke, hvor meget tid jeg har, Niels. Har jeg brugt mine 5 minutter? Må jeg godt bruge 2 mere? Må godt bruge 2 mere? Godt. Og den lille søde mand, han ligger der, og han... Der går nogle år, og han, der sker så det, at han selvfølgelig naturligt dør. Og han ligger der på hans lille hyggelige trægyngestol. Og lyset byder sig selv velkommen, hister og rør i den lille stue, afslørende et ansigt med fine dybe runker og en afslappet kropsholdning. Lidt ligegyldigt måske. På et lille bord står nogle glas tilbage, som tilhører din anden verden end porcelænssamleren. På et stykke papir inde i den lille stue, der støtter væggen og ikke er omvendt, har den gamle efterladt dette skrevet. Ligesom intet forbliver uforandret i denne verden, ligeledes er der intet, der fuldendes. På et gravsted blaf fra vinden, sneen daler yndefuldt ned, en dag bryder solen frem bag skyerne og får det grønne til at spire. Regnen udvasker endnu en dag i menneskets historie. De skønneste melodier blander sig med den dystre klang, den rytmiske livsånd, som synes at synge for porcelænssamleren, hvis liv blev fortid. Og som sagt, grunden til, at jeg skrev det her, det er, at jeg er meget optaget af fortællinger, og min søster skal føde i aften, så jeg går rundt og er vildt nervøs, og sådan, hvordan det vil gå hende. Og allerede der, så kommer der et nyt liv, der kommer en ny fortælling til verden, og vi er jo alle sammen fortællinger i livet, som hele tiden prøver at få en eller anden mening over vores liv. Og vi kæmper hele tiden for at skabe en historie, som vi selv forstår. Så jeg ønsker mig selv og jer andre held og lykke med jeres fortælling i livet. Og tusind tak for, at jeg måtte komme. Tak til jer, Arslan Kasem. Den næste digter er Özan Ayrulovski, som har rødder i Makedonien og Tyrkiet og den der turbulente region i Europa. Østland, hvor har vi dig?
Og du vil læse på dansk. Velkommen. Er I friske? Mit navn er Özkan Ayrolovski, og jeg skal læse to digte op, og jeg studerer multimediedesign og kommunikation, og jeg har skrevet digte siden jeg gik i 9. klasse, da jeg var meget asocial og sad for mig selv, så begyndte jeg at skrive. Og så førte det hertil. Og det første digt, jeg vil læse, det hedder Hjerteregn, og jeg går i gang. Der er intet værre end nattens regn, med blæst imod vind. Mine læber smiler, mit hjerte lukker det ikke ind. Jeg prøver at virke glad, men jeg er punkteret og flad. Jeg holder om en rose uden torn med iskolde blade. Lyden af regn dråber støjer i min by. Jeg prøver at undgå regn, men har ingen paraply. Stjernerne på himlen er der ikke længere. Gyden og mørket er blevet gode venner. For hvert skridt jeg tager, bliver regn mere og mere tung. Mit hjerte er gammel, selvom jeg er ung. Vores sjæle er to strenge på samme violin. Vi er begge skabere af den samme melodi. Hvis skade rammer den ene streng, vil den anden straks blive ramt af regn. Jeg kan høre din torden, før du giver slip på dine lyn. Dit hjerte fortæller mig det, du skjuler fra mit syn. Du siger, du ikke er kold. Hvorfor fryser jeg så? Du siger, du smiler. Hvor er regnbuen så? Det er ikke smerte, bare regn på mit hjerte. Det er ikke smerte, bare regn på mit hjerte. Mange tak. Og den næste hedder Stjernerne græder over mine fodspor. Jeg er meget sørgelig mood i dag, derfor har jeg været sådan nogle digt. Kan mærke mørket, kan føle regnen falde, fordi stjernerne græder, lyset er stoppet med at kalde. Mine ar vokser større, mine øjne bløder mere, mine pupiller knuses yderligere for hvert minde, jeg ser. Mit sjæl har forladt mig og blevet til min skygge, mit hjerte er red i tu, fodret tryk er stemplet i min psyke. Bag mine øjne låg findes drømme, som forsvinder, når de åbner. Kollisioner af drøm og virkelighed kan høres, når det tordner. Læser noder op fra en falden melodi, forsøger at finde fred midt i en krig. Prøvede at nå op til himlen, men himlen er faldet. Stjernernes tårer daler over mine evige fodspor i sandet. Så er der en, der er lidt anderledes, så jeg ikke kommer til at græde. Den her digt, jeg kalder den banderelateret. Det er ikke personlig historie. Det er bare fordi, der sker så meget her rundt omkring. Jeg er selv opvokset i Nordvestkvarteret lige tæt på. Og så var der en dag, hvor jeg tænkte over, hvordan det må føles at være i sådan en episode, hvor man enten skyder en eller bliver skudt. Ikke fordi jeg vil opleve det, jeg tænkte bare over det. Og så har jeg skrevet det her digt, der... Ja, jeg vil læse den bare op. Jeg holdt mig for brystet, for jeg blev ramt. Temperaturen steg, jeg havde aldrig haft det så varmt. Adrenalinen pumpede, mit ansigt ændrede farve. Jeg faldt bag over ramte gulvet i et brag. Kan se blod på min hånd, kan se blod på mit tøj. Ender mit liv her, minderne de fløj. Jeg blev ramt af flashbacks, hvor jeg levede som et barn, hvor trygheden at være i min mors arm. Den tid er forbi, det er dette også måske. For første gang i mit liv begyndte jeg at bede. Jeg følte mig søvnig, følte mig magtesløs. Temperaturen faldt i minus, og jeg frøs. Så en skygge stiger på mig med en pistol i hans hånd. Mine øjne lukkede, min krop blev forladt af min ånd. Med skuddet endte mit liv, og ligger nu på gulvet, er forladt helt livløs. Intet helt af hullet. Den er ikke færdig. Jeg tog mig til hovedet. Hvad havde jeg gjort? På et sekund slukkede lyset. Alt blev sort. Stilheden bragte mig smerte dybt i mit indre. Jeg havde aldrig nogensinde følt mig mindre. Tankerne fløj afsted. Hvad gør jeg nu? Længerne skal jeg på mit liv og redde et tu. Skal jeg løbe? Eller skal jeg blive? Skal jeg fortælle det til nogen? Eller skal jeg tige? Det ved jeg ikke. Hvad skal jeg gøre nu? Det ved jeg ikke. Spørgsmålstegn dukker hele tiden op i min sind, men der er ingen svar, som der bliver lukket ind. Jeg har dræbt, kan ikke se mig selv mere, har endt et liv, men har ødelagt mange flere.
Med skud drøg min sjæl med og ligger nu på gulvet, står tilbage med et tomt indre og intet hele hullet. De åbner ild, fordi de har lukket is i deres indre. De bruger våben for at virke store, fordi de føler sig mindre. Klap. Det er vidunderligt med den der generation, de ved, hvordan man omgås en mikrofon, og hvordan man omgås et publikum. Det der, det bliver stort, det kan jeg da godt se. Tak skal du have. Aftenens næste digter er Tatjana Mastilo. Hun skriver kortproser på serbisk, bosnisk, kroatisk og engelsk. I aften tror jeg, vi skal lytte til engelsk. Hun har sine rødder i regionen syd for Beograd. Sidste år var jeg til bogmesse i Beograd, som er omkring 10 gange så stor som bogmessen i Forum, som er næste weekend. Bogmessen i Beograd, der føler man sig som en meget, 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 meget lille fisk, når man trisser rundt der som dansker, sammen med 200.000 serber. Men det lykkedes mig dog at hilse på den serbiske præsident, en meget flink mand. Velkommen, Tatjana. Ja. Vi får kun 5 minutter hver, så der er ikke så meget tid for introduktion. Jeg hedder Tatjana, og jeg skriver. I think it was Saturday, although it might have been Friday. I remember I had that feeling, the feeling of deep relief and cocky satisfaction you only get at the beginning of a weekend or in the middle of your holiday, or at the end of a clever sentence. We were 6 people, although we should have been 7. Claire was supposed to come, but she cancelled in the last moment. Claire always cancels in the last moment, so much that we never count on her anymore. When once we told her that, she got upset, denied everything, and blamed it on us. She does not cancel all the time, she said, but only sometimes, because she's a busy woman and has a life, unlike some of us. We all stood in silence, not knowing what to say, and knowing that part of her statement is probably true, for most of us anyway. So from then on, we just tolerated her arrogant, superior attitude and hoped she will never bring up the having a life card again. I remember Tom once told me that his wife looked up to Claire and secretly desired to become like her one day. She admired Claire's approach to life and her over-the-top self-confidence and wished to learn how to do that. Tom said he noticed that she was mimicking small things and behavior, words and tactics so characteristic for Claire that sometimes he felt the urge to grab her by her shoulders and shake Claire out of her. Naturally, he never did. He never told her that he noticed either. But we were 6, yes. Tom and me, we were sitting on the sofa. He was just telling me of this documentary he saw recently about the Arctic seals in Canada. As he went on explaining how these cute creatures were viciously clubbed and how sick the whole film has made him feel, and especially the idea of killing a living being just so that some rich woman could look good, I saw Laura coming in. Ironically, she had her fur coat on, and she was the one she always wore, and I wanted to laugh, not because I was insensitive to the Arctic seals and their tragic destiny, but because Tom despised Laura in almost the same way he despised Claire and Canadian hunters, and the situation we found ourselves in suddenly amused me very much. I started to think that Tom despised all women, including his wife, but I thought he wasn't really aware of that, and I often wondered whether I should be the one to tell him. But then again, I despised Laura and Claire, and most definitely Tom's wife, who wanted to be like Claire and whom I never met. So I wondered whether that meant that I was a woman hater as well, or that Tom and I were just 2 nice and simple guys who did not like annoying and dominating women and their ways. So I kept my mouth shut. Jim, Danny, and John were already at the table as we entered the room where we play. It was Jim's house. He was the richest of us all and had the biggest house. Literally, the biggest house I've ever seen. There must have been at least 15 rooms in that house, and he lived there alone, although I think his teenage children came to visit every now and then,
but Jim was always catchy on the details. We sat in the biggest room in the house, which reminded me of an 18th century Paris salon where philosophers met to eat and drink and deny the existence of God and soul. So we played. Danny brought the cards this time. We played every week for almost 5 years now. Same crowd, same house, same table. Same rules. You lose, you take a part of your clothes off. Nobody questioned it. Nobody thought too much about it, I think. I know I didn't. And even though Claire always canceled, since she had a fun and meaningful life, she played with us quite often. She enjoyed it in the same manner, but probably for the different reasons. We were all aware of that, as she was aware that we were aware, which is probably why she's hated us all. I never won. I don't think it was about winning either. Maybe it was about losing. Maybe we wanted to make losing fun. I remember the feeling I had when I first took my shirt off in front of them. It was terrifying. My greatest goal at that moment was to hide how much I was shaking. But once it was over, I remember instantly feeling the desire to do it again and again and again. And I kept coming back. 2 weeks after that, I had to take my pants off, and that made me almost throw up. That's how nervous I was. I thought they were all secretly laughing at me. I thought they all stared at my underwear, thinking how funny and cheap it was. And naturally, I was extremely self-conscious about standing exposed like that in front of Claire and Laura, who, truth to be told, barely looked at me. I thought I was going to die of embarrassment. I thought my heart will stop beating right there in the biggest house I've ever seen, surrounded by people I didn't really know or like, and intimidated by their opinions about me. I instantly knew I had to come back next week. Tatiana, you're Danish and Serbian. How can you write that fantastic stuff in English?